Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en try not to laugh, og hvem er Sian? Det er August. Kom her, der er de slikbarer. Og planen er, at det jeg skal få ham til at grine. Og hvis han ikke griner, så er videoen ikke forbi. Okay, hvad så med det her? Nej, så må du ikke stege mig. Nu skal du gå ind. Jeg får dig til at grine nu. Fik det for det? Jeg blev lige sprøjtet i ansigtet. Kom nu, bare tag noget vand. Og jeg er klar til at se det. Min vossestreng, jeg elsker dig, min vossestreng. Og hvis jeg ikke ved, hvad vossestreng betyder, så betyder det, at det kan vi bare. Copy water, der er så mange svin, der er bare så galat. Okay, er du klar? Din fede vossestreng, dit fucking svin. Så er det et langt vej fra mig, okay? Hvad fanden ved du mig, dit fri læs? Det begynder lidt at regne. Så, og jeg kan godt lide kyling. Og så kan jeg, også godt lide frække dunser. Og kartofler med lidt penge. Og så også lige nogle vasserstrenge snackpølser. Og en pizza-stein med 5.000 snegle i. Og det var det for dagens video. Vi ses.